Jamen, hygge og løgsovs, og i dag, der ja, i hvert fald når jeg optager det, så er det sidste dag, at den der ultralight er på tilbud, altså det der svævefly-agtige noget, og den er ret lort, men jeg tænker, nu når vi kan få den gratis, så hvorfor ikke, så bite now, eller hvad man nu siger, det er smukt, sådan der, og så tager vi det op, jeg tænker lige, jeg skal have et andet køretøj end en tank, det er bare fordi, jeg så havde spillet med nogen tidligere i dag, og så var der en anden idiot, der på en appraiser lige skød os ned, sådan lidt out of nowhere, og så tænker vi, lad os da lige fuck lidt med ham. Efter at have flækket ham med sniper og presset Mark 2 i noget tid, uden han nakker også bare for at hævne det, så tænker jeg, så slutter vi lige af med at være to i en tank, og lige tog hen og flækket ham lidt ind, så han quittede. Det synes jeg, det var sjovt. Normalt så er jeg ikke så begejstret for at dræbe spillere og sådan noget. Holder jeg mig fra, men når folk flækker mig på en svinsk måde, så skal jeg vise dem, at jeg godt kan finde ud af at kæmpe igen. Skal en fucking ris med tank, man. Okay. Ja, det er det hurtigste, bare sprungen og presser. Jeg begyndte at køre meget i almindelige biler også, andre end Destroyed. Men hvorfor skulle jeg betale? Nå, det var fordi jeg sprang den selv. Jamen, jeg nu skal jeg lige... Jeg er jo lige kommet til, eller ikke kommet til, men jeg slår musik på her. I GTA, det er jo helt savnet at have. Ej, jeg vil sige, de fleste sange af dem, der er i radiokanalen, de er ret lort, men der er måske lige 10, jeg kan lide eller sådan noget. Så, det er jo smukt. Men skal jeg ikke bare teleportere, eller klippe? Over til det der, så I ikke skal sidde og se på det. Det er en meget stor grund for et lille hus, og de har to huse her, okay. Ja, nu er der næsten også alligevel, men vi ses derovre. Please siger ham, der ikke er sådan, der skyder mig ned. Og der døder han, så bliver det i hvert fald lidt svært for ham, kan man sige. Så skal han skynde sig lidt. Så det er lang tid siden, vi har tunet fly, hedder det. Jeg har jo tunet den her før, kan jeg huske, på min gamle bror. Jeg har da et par stykker. De fleste af dem har jeg aldrig brugt. Aldrig laseren har jeg spawnet et par gange, og... Molotov en enkelt gang eller to, og så det var meget praktisk, jeg var i krig mod nogle af mine venner her den anden dag, det var vist det går, kunne jeg lige bruge akulaen til det, det var meget smukt. Modify, ja, armor, ikke fordi den kommer til at være så, så har vi et sharp flare, der kan egentlig bedst i flare, som jeg synes der ret tit, de ikke virker så godt, motor, handling, og livery, der skal vi lige se, der har vi først ingen, så har vi et eller andet, så har vi det her, Prolapse, Ecola, Sprunk, eller ikke vil være, Merryweather simpelthen, og dem er der mange af, jeg gider ikke have en Merryweather. Jeg kan ikke huske sidst, der tror jeg havde Prolapse, okay. Tror jeg. Ja, men lad os prøve Ecola. Ecola, tænker jeg næsten. Ej, der ser næsten så flot ud, den er sort, ikke? Og så ved jeg ikke, om det ser pænt ud, hvis resten den er hvid. Eller rød, det tror jeg måske også, det passer. Ja, lad os lige prøve at se. Hvid, ser det pænt ud? Nej. Ja, så er det næsten flot, at det hele er sort, synes jeg. Så propeller, der har man nemlig to. Der enten, der har man sådan noget, hvor den flyver hurtigere. Eller også, så har man den her. Altså, jeg går ud fra, at den er hurtigere med en stor propel. Jeg er ikke 100% sikker, det mener jeg, den er. Og den her, det gør, at hvis du ikke holder speederen inden, så er du usynlig på kortet, men altså, selvom det er fedt nok, så det er jo ikke lige frem, men altså, det er ret lort til at slå folk ihjel med det her jet her, så jeg kan ikke helt se pointen ved det. Og hvis du endelig vil væk fra folk, så skal det ikke være det. Så jeg tænker altså, det er fedest at tage den, hvor den bliver hurtigere. Sidste jeg tog, når den gør, hvis det er andet, så kan man få en, ja, den er også lidt useless, men hvorfor ikke en maskinpistol? Så lad os prøve at se de. Exit. Hang. Oh, wow. Ja, den laver det der, hvor det han har gjort i rigtig lang tid GTA med, at den nogle gange springer to over på en gang. Så lad os prøve at se. Umiddelbart synes jeg, at den virker hurtigere, end jeg husker, den var, da den ikke havde den håber. Og han har også en af dem der. Jeg tror, det er den samme, ikke? Så er machine gun, der har kun de her to. Den er meget svær at bruge. Jeg kan huske en gang, der var, jeg prøvede at teste, hvor meget du skulle skyde på. Se den der lastbil, den er stor og nem at ramme. Så prøver at skyde den så meget, vi lige kan. What? Okay, de har faktisk opgraderet. Okay, sygt nok. Nu er den faktisk brugbar, den her, eller hvad? Meget svær at styre, når man ikke... Nej, jeg kan ikke se en skid. Men lad os lige prøve at skyde den her. Okay, så de har faktisk lavet den brugbar, den her. Jeg ved ikke, om du kan... Det kan godt være, jamen det er meget irriterende, kan man gøre det fra first person af det der, nej det kan man ikke. Det er meget svært, når at den fylder så meget, den der vinge der.
Men hvis du nu siger, at den er helikopter, det... Åh, man kan også skyde bagfra. Ej, den er ikke så... Jo, den er da alligevel sådan rimelig. Den har meget høj fire rate. Okay. Okay, så det kunne måske faktisk være et udmærket fly til at slå folk ihjel på kreative måder, hvis det nu ikke lige så dræbe ham der. Men hvis man, hvis man havde det der i stealth mode, og så skød dem ned, fordi, altså, så aner de ikke, hvor man bliver skudt fra, måske. Ja, okay. Det er sygt, så meget damage den har. Den drejer sig også ret af helvedes til, men... Ja, okay. Jeg er faktisk positivt overrasket. I kan også bedømme fra 1 til 10, hvis man kan bedømme fly også, kan man sige. Men lad os lige skyde den der ned. Sådan der. Også fordi du kan skyde i alle mulige vinkler. Ja, okay. Ja, jeg vil sige, jeg er faktisk jeg er totalt overrasket over, hvor god den faktisk er i combat. Altså, okay, jeg tror, jeg vil hellere være et laserjet alligevel, men... Altså, et pisfly at være, der må man altså erkende, at den klarer et udmærket stykke arbejde til at nakke folk. Det er lidt svært at kontrollere, synes jeg. Hvorfor kan jeg ikke skyde nu? Jeg kan slet ikke skyde noget. Det er sådan der. Det er lidt mærkeligt. Smukt. Okay, prøv at se her. Ej, nu er det lige mit blind spot. Jamen så kom, hvis vi skal spille smarte. Slukket vist motoren. Ja. Ej, det er faktisk et smukt fly, synes jeg, det her. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at bruge det, men det kunne sikkert være griner nok at prøve at dræbe folk i den og prøve at sætte den der. Jeg ved ikke, om man så automatisk bliver spottet på kortet igen, hvis du skyder. Men man kan sige, når den skader så meget, så er det næsten lige meget. Og der gik den så ud. Så jeg ser, hvor godt svævefly der så er inde. Lige skyde de der ned først, eventuelt. Hov, nu skal jeg også lige dreje den lidt. Jeg kan godt lide, at den faktisk kan svæve sådan ret langt. Altså, det giver selvfølgelig mening, når det er svævefly, ikke? Men sådan... Stadigvæk. Det er lige før, man kan flyve den uden. Jeg har legit fået 5 stjerner efter mig. Sådan en lille pisfly, hvor er det smukt. Jeg skal lige prøve at lande den. Og vi lige tager lidt styrt her. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal stille op, når jeg lander hernede, når jeg har så meget politi efter mig. Og prøv at se, jeg kan jo faktisk flyve op igen. Så lige prøve at lande her. Ej, det kan godt være, det ikke er det mest optimale sted. Og den kan ikke rigtig springe. Godt være, det ikke var det mest optimale sted, jeg valgte at lande. Jeg ved ikke helt, hvordan man kommer ud på det der. Nu skulle der en dør der. Hej, hvor er der mange. Ja, det er selvfølgelig også noget, det med at have 5 stjerner efter, så der kommer lidt mere end bare en panser efter en. Og det var jo smukt, så jeg vil faktisk sige, at jeg er positivt overrasket. Særligt havde jeg betegnet af, det er et gratis fly. Så er det spændende at se, hvad for nogle rabatter, der kommer i morgen. Igen, den her video, den kommer op lang tid efter jeg optaget den, tror jeg, men fordi jeg har rimelig mange videoer, jeg har mangler at uploade, jeg har, tror jeg har 3 lige nu, eller sådan noget. Og man kan faktisk kravle over de der, hvis man lige rammer den rigtigt. Så lige prøver at se, om jeg kan det. Nå, nu kan jeg ikke. Det er jo sådan der, sygt nok. Så lige for det sådan en challenge, hvor mange af de her kan man kravle over. Jeg ved ikke, man skal trykke lidt. Okay, det er lidt for åndssvagt det her, men jeg tror, jeg stopper en nu, så det er hyggeligt som med. Så jeg siger, hihi, og sådan er det, og det kan ikke vinde mig en.